Hvad hvis nu utroskab var nøglen til at forstå noget dybt om mennesket? Det spørgsmål har jeg stillet mig selv for nylig, stærkt inspireret af Esther Perel, som er TED-stjerne og parterapeut. Og i den her video vil jeg give mit bud på det. Jeg hedder Lucy Vittrup, er forfatter til bogen Eogi, gør din seksualitet til din personlige styrke. Jeg er klummeskribent for over 100.000 af mennesker. Har stiftet Energy Life Academy, hvor jeg hjælper mennesker med at skabe mere ægte, vibrerende, levende liv. Og så har jeg The Professional Cuddling Institute. Utroskab har vi en tendens til at se meget som en ting, der enten er moralsk rigtigt eller forkert. Især forkert, og vi fordømmer det meget hårdt i sådan daglig tale. Og det synes jeg faktisk er lidt ærgerligt, fordi i utroskab, der ligger der en nøgle til forståelse af en meget dyb længsel i mennesket, mener jeg. Og den længsel, mener jeg, og er meget inspireret af Esther Perel, handler om at føle sig levende. Og hvornår er det, vi føler os levende? Det gør vi blandt andet, når vi føler os set, når vi føler os accepteret som dem, vi er, samtidig med, at vi får tilbudt eventyr, vi får tilbudt noget spænding, vi får tilbudt noget ukendt, som vi kan gå på udforskning i. Og det er jo det, som den langvarige elskerinde-relation eller elskerrelation tilbyder. Den tilbyder både en fuldkommen opmærksomhed, en accept, en ønskelighed, og på den anden side det her eventyr og begær, selvfølgelig passion, ofte, ikke altid, men ofte, og noget ukendt, som man kan gå på udforskning i. Det vil sige, at man tilbyder den der spændingsfelt, altså balancen mellem det trygge og det ikke trygge. Og det er der, jeg mener, at vores flow-tilstand, ligesom at vi har inden for flow-teorien, taler vi om, at der skal være balance mellem ens kompetencer og ens udfordring, at hvis du keder dig, hvis du ikke bliver udfordret på dine kompetencer, så kommer du til at kede dig. Hvis du får for meget udfordring uden at have kompetencerne, så bliver du stresset og skør oven i bolden. Så det handler om at finde blandingen, altså balancen mellem de to. Og det samme gælder det med parforholdet. Og jeg tror, at vi har en tendens til at tænke på, at det sted, hvor vi kan føle os levende, det findes uden for parforholdet, det findes uden for os selv, og derfor søger mennesker over i utroskab. De søger ud af parforholdet, i stedet for at kigge på, hvordan de kan skabe et levende, passioneret, vibrerende liv med både tryghed og eventyr inden for deres parforhold. Og måske handler det ikke så meget om partneren, når det kommer til stykket. Måske handler det om evnen til, at du selv kan finde den balance i dig selv, at du selv kan skabe et levende, vibrerende, eventyrligt liv, hvor du går på opdagelse, hvor du er nysgerrig, hvor du udfordrer dig selv, samtidig med, at du skaber nogle rammer i dine relationer og måske i dine omgivelser, afhængig af hvad det er, du har brug for, til at udfordre dig selv i. Så det er mit bud på utroskabens visdom, det er, at måske handler den ikke så meget, hverken om, at man forlader sin partner eller er utro over for sin partner. Måske handler den ikke så meget om den anden person, som du begærer eller får lyst til at være sammen med. Men måske handler den allermest om evnen til at imødekomme længslen efter det levende, vibrerende liv. Og hvordan du gør det, det vil jeg give mit bud på i nogle af de andre videoer. Ha' en fantastisk dag, og kys her fra Marbella.